Fredag den 20. september, lidt før klokken 7, mødtes vi med møllebygger Michael Jensen og svendene Bogdan, Daniel og Claus foran Ulsted Mølle. Det var en meget kold og diset morgen. Cirka en halv time senere dukkede kranen ud af disen, og mens solens første stråler brød igennem, blev 80-tonneren rigget til. Først skulle de 2 vingearme løftes ned. En kran kan kun løfte lodret opad. Vingearmen sidder på skrå gennem vingehovedet, og det er derfor nødvendigt for møllebyggerne at lede vingearmen op gennem hullet, sådan at den ikke sætter sig fast, og sådan at den ikke ødelægger taget. Den godt 17 meter lange vingearm er fri og løftes ned mod jorden, hvor Bogdan og Claus står klar til at tage imod den. Så er turen kommet til den inderste vinge. Den sidder tættere på møllekroppen, og der er mindre plads på vingehovedet til møllebyggeren at bevæge sig på. Den kom dog op uden problemer. Vingen er fri, og møllebygger Michael Jensen kravler tilbage gennem lugen og ind i hatten. Under hele processen har han været tøjret til en krog på toppen af møllen. Så er det svansens tur. Svansen er det store stykke tømmer, der sidder fast på hatten og som rækker helt ned til jorden. Det er den største del af krøjeværket. Den bjælkekonstruktion, som man bruger, når møllen skal drejes i vind.
Møllebyggeren konfererer nu med kranføreren om, hvordan hatten skal stroppes op og løftes ned. Michael Jensens far, Johnny Jensen, var den første herhjemme, der løftede en møllehat ned i et stykke. Dengang var det en sensation, der kom på forsiden af landets aviser. I dag er det en dagligdags begivenhed for møllebygger Michael Jensen.